Hør, styrmand. Hvornår går den første færge fra Nyborg? Den når de ikke. Jeg skal nå den. Ja, men det gør de ikke. Jo, jeg gør. Hvor mange kilometer er der? Ja, der er små 70 kilometer. Det er jo ingenting. Nej, hvis det er lige i vej, men det er sving på sving. Ja, men det er ikke så farligt. Jeg når det nok. Hvad tid går den? Ja. Den går på sig som 3 kvarter. Så når jeg det jo. Ja, ja. God rejse. Took it all too far. But I'm gonna